Så er vi ved at være kommet til den sidste kategori af pronomener, nemlig de possessive pronomener. Vi har været igennem de personlige pronomener. Det var dem her med ich og du og er og wir og ihr og sie. Det var dem, der også fandtes i, hvis man siger ich, så kan man også sige ich, mich, mir, du, dich, dir og så videre. Det var de personlige. De relative, det er dem, vi bruger i relative bisætninger, altså for eksempel, på dansk hedder det jo der og som, altså for eksempel, manden, som jeg kender, der mand, den ich kenne, altså som og der. Nu er vi så kommet til de possessive, det er de sidste, og man kan altid huske, at possessive, der skal man tænke på engelsk, to possess something, altså at eje noget, på dansk kalder vi dem også eje stedord. Og nu prøver jeg lige at se, om det virker. Ja. Det er sådan, at i virkeligheden, så kender vi godt, vi har stødt på de her ejestedord, de her possessive pronomener. Mein, dein, sein, i hvert fald dem. Og det er også sådan, at de svarer på mange måder til den ubestemte artikel ein. Mein og dein og sein. Det er så dejligt nemt. Der putter vi bare et M foran. Mein, dein, sein. Det betyder min og din og hans eller dens. Men så kan vi også godt sige deres og vores og jeres. Og der opfører de sådan, hvad kan man sige, lidt anderledes. Mein, dein og sein, de ligner rigtig meget egen. Og ihr og unser øjer ser ikke helt ud på samme måde. Men endelserne er de samme, som om det hedder mein, dein og sein. Prøv lige at kigge på det. Her er den bestemte artikel og den ubestemte artikel. Hvis I kigger på der, de og das og die, den, de, das og die, og så videre. Altså den øverste linje af dem alle sammen, det er den bestemte artikel der. Nedenunder der er den ubestemte artikel ein, og jeg ved ikke, om I kan huske, men langt de fleste steder har de bare den samme endelse. Hvis det er de, så er det eine, altså et går igen. Hvis det er den hernede i akkusativ maskulinum, den, så er det einen. Des svarer til eines. Dem hernede svarer til einem. Og så er der lige tre steder. Tre steder. Ein og ein og ein. Altså her i nominativ maskulinum, i nominativ neutrum og i akkusativ neutrum. Det hedder det kun ein. Og hvis vi kun kigger på den ubestemte artikel ein her, og zoomer ind på det, så kan man faktisk godt hævde, at de her tre steder, at der har den slet ikke nogen endelse. Det er egentlig definitionen. Alle de andre steder, eine, der har det et e som endelse. Einen, der har det, ja, faktisk en som endelse. Einer, der har det er som endelse. Men ein, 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 de der tre steder, der definerer man simpelthen at sige, de har ikke nogen endelse. Godt. Hvis vi lige dublerer dem op, det er fuldstændig det samme, der står. Det er bare en kopi. Så kender vi det her med, at vi kan sætte et M foran, og så kører det lige så fint. I stedet for at sige ein heroppe i maskulinum nominativ, så hedder det bare mein. Der er ikke så meget ben i det, kan man sige. Men det kan der måske komme en lille smule her, fordi her, hvis vi lige prøver at gå tilbage, den forrige her, med mein, det betyder min, og det svarer jo en til første person, ental, altså jeg. Og hvis der er noget, der tilhører mig, så må det jo være min, altså første person. Hvis vi prøver at gå hen og ser på tredje person, ental, hvor vi vil sige hendes, det hedder noget med ihr, og i virkeligheden er der ikke sket andet end, at de tre steder her, altså nominativ maskulinum, nominativ neutrum og akkusativ neutrum, der har vi bare sat ihr ind,
helt uden at putte nogen endelse på. Og alle de andre steder har vi også puttet i'er ind, men der er vi kommet de samme endelser på, som om det havde været mein eller ein. Så i stedet for meine, så står der ihre hernede. I stedet for, der stod meinen, så stod der ihren. Og hernede, i stedet for, der står seinem, så står der ihren.